120 sætninger, dansk farsi, sætninger 1-12. Salam <trykning> holdet to Hej, hvordan har du det? Hej, hvordan har du det? Hej, hvordan har du det? Man kopper, nu. Jeg har det godt, tak. Jeg har det godt, tak. Jeg har det godt, tak. Man kopper, to Jeg har det godt. Hvordan har du det? Jeg har det godt, hvordan har du det Jeg har det godt, hvordan har du det Doriche Kormikuni, hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Man mi va minusham. Jeg spiser og drikker. Jeg spiser og drikker. Jeg spiser og drikker. آیا یک فنجان قهوه میل داری؟ ویل دو ه این کپ کافه ویل دو ه این کپ کافه ویل دو ه این کپ کافه نه ممنوع Nej tak, jeg vil gerne have te. Nej tak, jeg vil gerne have te. Nej tak, jeg vil gerne have te. آیا سیگار میکشی؟ روی دو روی دو روی دو نه من سیگار نمیکشم نه یا روی ایگه نه یا روی ایگه Nein, یای یه. بله من سیکار میکشم. یه. یای ریه. یه. یه. اهل کوچایی. با از Hvor er du fra? Hvor er du fra? Man ahle Iran hastam. Jeg er fra Iran. Jeg er fra Iran. Jeg er fra Iran. اوکی okay. چه مانه شما در دانمارکی؟ دو مانه هست ای و دی ای این جمعه است و دی شکل رسمی شکل احترام و فقط با ملکه استفاده می دی یعنی در دانمارک اگر من با یک کسی صحبت کنم من هر وقت استفاده می کنم دو تو من هیچ وقت استفاده نمی کنم دی فقط با ملکه یعنی دو مفرد یک کسی دی مفرد یک کسی شکل رسمی شکل با ادب احترام ای دو سه چهار پنج کسی یعنی جمعه اوکی تکرار میکنیم های و دن، هار دو ها دی. و هار دو har det godt. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Hvordan har du det? Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg spiser og drikker. Jeg spiser og drikker. Vil du have en kop kaffe? Vil du have en kop kaffe? Nej tak. Jeg vil gerne have te. Nej tak. Jeg vil gerne have te. Ryger du? Ryger du? Nej, jeg ryger ikke. Nej, jeg ryger ikke. Ja, jeg ryger. Ja, jeg ryger. Hvor er du fra? Hvor er du fra? Jeg er fra Iran. Jeg er fra Iran.